December 1997 blev det sidste fag i hængebroen placeret. Den sidste brik var på plads. Den næststørste hængebro i verden, Østbroen, mangler nu kun den sidste finish. De sidste kraner på toppen af de 254 meter høje pyloner blev afmonteret ved hjælp af en helikopter, der var i stand til at løfte en vægt op til 5 ton. Arbejdet blev udført af et schweizisk team, som har stor erfaring med netop den slags arbejde i Alperne. Øst- og Vestdanmark er kommet hinanden nærmere. Rejsetiden bliver væsentligt kortere. Kun 10-12 minutter for en personbil over broen. Det betyder en besparelse på mere end en time, og samtidig bliver det mellem 20-40% billigere at komme over end med dagens færger. På land arbejdes der på betalingsanlægget, som er placeret i Halskov på Sjællandssiden. Der er 8 baner i hver retning. Nogle er reserveret for abonnenter, som kan køre igennem uden stop med en hastighed på 10-20 km i timen. Nogle baner er for selvbetjening, og resten er bemandet. Broen svinger i længde med årstiderne. Med stigende temperatur udvider både stålet og betongen sig. Om sommeren vil broen være et par meter længere end om vinteren. For at optage disse bevægelser er der i vejbanen monteret såkaldte dilatationsfuger, der ligesom en harmonika kan udvide sig og trække sig sammen. På toppen af hver bropille hviler vejbanen på lejer. Når brobanen bevæger sig, glider den på lejerne, og selve bevægelsen optages i dilatationsfugerne. Mm.
Vinteren i Danmark kan være barsk. Så barsk, at det har været nødvendigt at asfaltere brobanen under tag. En af processerne er udlægningen af mastix, et gummiagtigt materiale, der skal sikre stålet i broen mod vandgennemtrængning. Efter udlægningen testes der for ujævnheder og huller, som så repareres. Det sidste lag asfalt udlægges ved en temperatur på 230 grader, og for at holde temperaturen frem til udlægningsstedet, transporteres asfalten i opvarmede beholdere. Selv disse store maskiner må arbejde under tag. Underlaget skal være tørt. På toppen af ankerblokkene er man næsten færdig med inddækningen til beskyttelse af hovedkablet, som er fæstet i det såkaldte spredekammer i bunden af ankerblokken. Miljøet på Storebælt har det godt. De kompensationsafgravninger, som skulle sikre, at strømmen gennem bæltet var den samme som før byggeriet startede, den såkaldte nulløsning, er lykkedes over al forventning. Blåmuslingerne, edderfuglenes spisekammer, er vendt tilbage. Der fiskes som i de gode gamle dage. Den miljømæssige målsætning er nået. Kompensation for selve anlæggets blokering af vandgennemstrømning er der afgravet ca. 14 millioner ton havbund. De sidste afgravninger i bæltet placeres omkring bropiller og ankerblokke, både for at sikre vandgennemstrømningen, men også for at sikre bropillerne, hvis et skib er på kollisionskurs.
Siden jernbaneforbindelsen blev åbnet i 1997, er 60% flere passagerer rejst over bæltet. De yderste autoværn på broen hører til de højeste og stærkeste i Europa. De 1,30 meter høje værn kan modstå en kollision på 15 ton. Halvanden gang så meget som på andre danske broer. Den 14. juni står for døren, dagen da broen officielt åbner. Coinfra, den italienske entreprenør, er i gang med finpudsningen. Og i løbet af maj overtager AS Storebælt Østbroen. Efter 10 års byggeri på Storebælt er nedtællingen endelig i gang. Der var en gang, hvor det hele så anderledes ud. Thank you.